Jeg hedder Susanne Vejstrup. Jeg skal være din underviser de 3 uger, hvor vi skal være på Fiji. Du kommer rundt om kommunikation, kommer rundt om personlig afklaring, altså hvad vil jeg gerne være, når jeg bliver stor, og så kommer du rundt om personlig udvikling. Personlig udvikling, det er benhårdt arbejde. Det er jer, der skal lave alt arbejde. Jeg stiller bare spørgsmålene. Jeg skal nok guide jer igennem. Afklaring, det er sådan lidt, hvad er det egentlig? Den del i 2. Hvad er det egentlig, jeg er god til? Hvad synes jeg er sjovt? Hvad interesserer mig? Hvad vil jeg egentlig, hvis jeg nu skulle vælge 3 bunker og lave, hvilken bunke springer jeg så til først? Det siger noget om, hvad vi har med os. Vi har alle sammen en masse kompetencer med os fra barns ben. Men der er bare nogen, der er lidt skarpere i en retning end andre. Så hvis du ligesom tænker, at det her, det synes jeg er sjovt, det synes jeg er interessant, så har du nok nogle talenter og nogle kompetencer der, som arbejdsmæssigt, karrieremæssigt, jobmæssigt, måske godt lige kunne få lidt mere interesse. Jeg startede i IT-branchen i mange år siden. Jeg har været 23 år i IT-branchen og haft min egen virksomhed i 9,5 år, hvor jeg laver de her ting. Og startede egentlig, da jeg var ung, med at jeg ville være noget helt andet. Jeg ville være... det hører I mere om på Fiji. Den karriere, jeg har nu, den har i hvert fald taget en drejning adskillige gange. Og det er okay. Det er så fint. I kommer til at lære... hvad skal man sige? Hvordan man kan kommunikere anderledes. I kommer til at lære, hvad det betyder, hvis man taler for hurtigt i en kommunikation. I kommer også rundt om... Okay, der er gået 30 sekunder, og jeg har allerede dannet mig et indtryk. Kan jeg lide den her person, eller kan jeg ikke lide den her person? Og når vi nu ved, at det går så stærkt, så kunne det også godt være, at vi kunne få nogle værktøjer med, så vi kunne være anderledes i vores udstråling og kropssprog og kommunikation og betoning og pauser og sådan nogle ting. Men jeg vil slet ikke gå mere i dybden med det. Vi skal være sammen i 3 uger. Det glæder jeg mig helt vildt til. Jeg glæder mig til at møde dig. Jeg glæder mig til at guide dig igennem de her ting. Og jeg glæder mig til, at vi skal have det sjovt. Jeg vil stille nogle krav. Jeg vil stille nogle spørgsmål. Jeg vil stille nogle opgaver. Og så er der rigtig, rigtig meget, som I skal lave. Jo mere I putter i det her, jo mere får I ud af det. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses. Hej så længe.